kan det blive ordentligt billeder, når man er så langt væk? Den kan godt zoome ind, den her. Ja, det kan man først også. Så bare, de kan ikke helt finde ud af, hvordan de kommer derned til de andre heste. Det må vi altså han godt nok kunne finde ud af. Det er helt ærligt. Det er der så mange gange. Se lige, de ser ud, her kommer jeg. Ja, her kommer jeg. Det er så dejligt. Her ved jeg godt, hvordan det er at være. Så kommer de andre. Ja, så det så. Den ser heller ikke særlig gammel ud. Nej, jeg tror også, det er unge. Kan du huske Laura? Ja, hende der har springhest. Springhest? Det kan godt være, jeg ved det ikke, fordi... har hun stået på skød? Ja, hun har været på skød. Nå, det ved jeg så ikke. Men jeg synes, jeg har hørt navnet før i hvert fald. Ja. Men der er også, det er oppe på en af vores spring, ikke også? Ja. Der har hendes far og mor sponsoreret. Det står og rigtig et eller andet. Hvad? Revolution. Okay. Hun er sød, Sunlight. Farvel, Sunlight. Vi ses om 2 uger. Yeah. Hvor skal jeg ende, hvor skal jeg begynde, siger det? Ja, det er det. Der er så meget. Hej, Sunlight.